Hej og velkommen til endnu en video her på Michaels Verden. Nu her i dag, der besluttede jeg mig for lige at give det en chance mere til for at se, om jeg ikke ville kunne skabe lidt kontakt til et andet, hvad kan man sige, det modsatte køn, hvis man kan sige det sådan. Men jeg har oprettet mig på et dating site, som jeg før for lang tid siden også har prøvet at være på. Og så har jeg så tænkt på at prøve at se, hvad man eventuelt kunne finde der. Fordi at jeg har jo så længe glemt det dating site, der hed XL Dating. Selvfølgelig har det ændret sig temmelig meget, og jeg mener også, noget af det er også betaling. For eksempel hvis man skal se eller skrive breve. Det er jo sådan noget, jeg synes, det er så latterligt. De bruger så meget tid på at reklamere med oprette en gratis profil. Yep, men det koster bare at bruge den. Men det er sådan nogle oplysninger, som de rent faktisk burde hæve mere, sådan så man kan se, hvad det koster, hvis man har lyst til at oprette sig. Men der er jo det, som alle mulige andre sites, der tjener penge på reklamer og hits. Jo flere profiler de har, som kan få et hit, ved søgninger af f.eks. Google, jo flere penge tjener de. Og det er jo desværre sådan, det kører. Og altså det er jo, fordi ellers så kan de rigtig tjene penge på det. Men altså, jeg har i hvert fald tænkt på, at jeg lige vil prøve at tage et stykke tid for at se, om man eventuelt ikke kunne finde en lille sød kvinde inden. Nu hvor der er en side, der synes, at er beregnet til overvægtige, selvom jeg så også godt ved, at det ikke er alle sammen der er overvægtige. Der er det også findes normale mennesker på selve siden også, men altså det kunne jo være, at man eventuelt kunne være heldig nu, hvor man kan sige, at jeg jo selvfølgelig er startet forfra med nyt image på nettet, selvom mange selvfølgelig sikkert nok husker fjeset for hyggen. Men førhen, der havde jeg det sådan en fornemmelse af, at lige snart man hed noget med hyggen, så sagde jeg, men så er det ham fra YouTube, det, jamen så er det som om, det var sådan en hinde rundt omkring mig, som om at folk rigtig ønsker at have noget med det at gøre. Måske fordi jeg ikke var helt vildt voldsom Sidney Lee kendt eller Justin Bieber kendt, men man er alligevel kendt nok til, at mange selvfølgelig godt vidste, hvad jeg var, fordi mange videoer har været vist på blandt andet dating.dk og andre forskellige dating sites. Så i teorien burde jeg ikke have de problemer med at kunne finde noget, men det har det så vist sig i praksis, at jeg så har. Men nu hvor jeg er startet forfra, hvor jeg så ikke er som hyggen længere, eller har noget som helst at gøre med profiler, der har med hyggen at gøre, selvom nogen stadigvæk uploader videoerne, men det er jo så deres problem. Og så kan man så synes, det er synd for dem, der så subscriber de kanaler og tror, det er mig. Men der er det så igen, hvis URL'en og kanalnavn og logoen på videoen, de passer sammen, så ved man, at man er på det rigtige kanal, og det er den rigtige video, man ser. Men nu hvor jeg så er startet på den nye her af Michaels Verden, så har jeg så allerede nu også set, når jeg kigger ind i statistikken, at selve gennemsnitsalderen er faktisk steget i forhold til, hvad den var før på hyggen. Og det er jo selvfølgelig også glædeligt nok, synes jeg, da jeg jo længe har trængt til lidt mere ældre eller sådan lidt mere modigt publikum. Og på hyggen var det også svært at skifte retning, når man havde været vant til en retning nu igennem så mange år. Og det var måske også det, der gjorde, at man kan sige, at hyggen havde faldt, at jeg ikke har formået at forny mig. Men nok om det. Men altså, jeg har i hvert fald planer om nu her, prøve at se, om det ikke skulle kunne lade sig gøre, om jeg kunne finde mig en kæreste, fordi jeg er jo ikke lige frem helt tynd, men jeg synes heller ikke, jeg er helt totalt overfæg. Godt nok hænger det mest andet på maven, og det er jo selvfølgelig også lidt surt en gang imellem. Og jeg har, altså selvfølgelig kan den da også blive mindre, og jeg har da også desværre taget kilo på nu inden for den sidste måneds tid, fordi jeg ikke lige har været ude og bevæge mig så meget, fordi vi har haft det her fugtige vejr, det har jeg ikke lige så godt i, men i dag var jeg lige ude og trods skæbnen en gang, hvor jeg lige var ude og godt nok hæve pæve efter vejret og alt det der, men jeg færdiggjorde i hvert fald turen, og man kan sige, at jeg har det nogenlunde fint nok nu, og nu kan man også se, at vejret også ved at klare en lille smule op. Men det var faktisk helt talt bare lige det, jeg sådan set lige vil fortælle. Og så også pludselig, i FIFA 13 Foot, hvor jeg så startede den turnering igen, der har jeg vundet de to første kampe.
som jeg havde dengang også, da jeg uploadede den video, hvor jeg spillede mod Toronto. Det var så et andet hold, nu jeg så spillede imod, så jeg håber på, at jeg kan nå at vinde den der pokal. Det håber jeg i hvert fald meget på, at jeg kan. Men lige så snart, at jeg har coins nok til at kunne købe en guldpakke, så kommer det på tuben. Så kommer det hele på tuben, hvor jeg pakker den op og vil lige se, hvilket kort jeg har og sådan noget der. Fordi at jeg kunne faktisk godt... Der er nogle af bogstaverne, som er placeret sådan, som er kastet ud på banen. Der er nogle af kortene, jeg også godt kunne tænke mig at skifte ud. Så når jeg har optjent coins nok til det, så kommer jeg til at optage en video om dem. Men ellers så vil jeg da i hvert fald sige rigtig mange tak, fordi du har valgt at se den her video. Og så på gensyn næste gang, jeg uploader en ny video. Hej!